Cannes Boat Show 2012 har i år 35-årsdag som Europas førende i vandudstilling. Her er der mulighed for at få vist nogle af verdens største både. Det er både til over 150 millioner kroner, og i mange tilfælde koster det mange millioner at fylde tanken. Her handler man kun, hvis man er stenrig. Her kan man også opleve fremtidens vandgadgets. En af dem er en flyboard, som vi ser her. Den drives af udstødningen fra en jetski. Den kommer vi tilbage til i indslaget. En dansker, Mikkel Svendsen, som har lagt kunstig tigtræsdæk på flere både i Aarhus Bugten, stod på messen i Cannes. Vi spurgte Mikkel om, hvorfor skulle folk lægge kunstig tigtræ på en båd til 100 millioner? Jamen, alt har ændret sig omkring miljø og lignende, så folk er meget mere bevidste omkring, at vi ikke skal tage vores regnskov i stykker. Samtidig har meget af det med at gøre med vedligehold på både, og man kan sige tigtræsdæk. Jo større båden er, jo mere vedligehold er der. Det kræver for det første større besætning til bare at vedligeholde, rengøre, skifte fuger og lignende. Det kan man sige, med sådan et produkt her, så er du helt ud over det. Samtidig har det jo så også noget at gøre med, at det beholder den farve, som det bliver lagt i. Så derfor har vi fået nogle forskellige farver, så man kan få et gråt tigtdæk, du kan få et lyst tigtdæk, du kan få med de forskellige fuger. En helt hvid en, den er fantastisk. Hvor det er, solen den skinner meget, og ting de bliver ret varme, der bliver det jo ikke lige så varmt som for eksempel en sort en. Som meget, den er man begyndt at lave meget på tenderbåde og lignende, på grund af designet, og så fordi, så kan de jo holde til, når man dykker, og det kan holde til alt det hårde, som man nu behandler det med. Så har man den fine her med hvide fuger. Det, der er godt ved de hvide fuger her, det er, normalvis, når man har hvide fuger i tigtdæk, så bliver de gule med tiden og skal skiftes. Det gør de ikke her, fordi det er en farve, som er støbt ind i materiale. Så det vil så sige, at den beholder altid den hvide farve. Så har vi jo den fine traditionelle her, som ligner mere og mere træ også. Og samtidig har man jo heller ikke fugerne som rigtig fuge i det her, men som er et helt støbt i materiale, hvilket så gør, at man aldrig kommer til at bytte dem. Der er en grund til, at folk giver mange penge. Det er jo så også, fordi de gerne sparer nogle penge mange gange. Så hvis de kigger hen over en lang periode på vedligehold, og samtidig på startomkostningerne med et flexitigtdæk, der er betydeligt billigere end et rigtigt tigtdæk, det er, så kigger de jo også på deres pengepunkt hver gang. Det skal man jo ikke tage fejl af. Jeg synes, der har været en hel del danske kunder både sidste år og i år. Man kan jo sige, mange af dem. Vi har solgt nogle gode jobs til nogle af dem derhjemme, men det er jo fordi, hvis de skal se de lidt større både, så er det jo som regel ikke de danske bådudstillinger, de kan gå på. Så tager de jo en bådudstilling som den her, hvor udvalget er så stort, som det er. Og man kan sige, det er jo fra 40 fod og så op efter mange af de både, der er her. Så ønsker man en 60 fods båd, så er den jo ikke let at finde på Bella Center, men der, hvorimod, det er den jo hernede, da der er rigeligt at tage fat på. Så du har lavet nogle aftaler med danske kunder, som normalt ikke vil være på en dansk bådudstilling? Det har vi helt sikkert, og det kommer vi også til at gøre igen i år, det er slet ikke nogen tvivl om. Jeg har blandt andet haft et ægtepar her, som lige nu er ved i gang med at lave deres egen lille hjemmetest af Flexisig. Og køre den igennem, så har de interesse på 100 kvadratmeter, som de vil lave. Og det satser vi på, at vi kan komme i gang med her til forår. Frankie Zapata opfandt og byggede de første flyboards i 2011. Han er i øvrigt fransk jetski-mester. Det er et sindssygt fritidsprodukt, han har lavet. Via en slange fra en jetskis udstødning får man en vandstråle, der er forbundet til et par jetstøvler og håndholdte stabilisatorer. Nu kan man flyve op til 9 meter i luften eller springe hovedkuls gennem bølgerne som en delfin. Se blot billederne her.